Yes, hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til noget Farming Simulator 2017 inde på Mapping House. Jeg håber, I har det fantastisk derude og kommet i en dejlig uge, hvilket jeg ikke er, fordi jeg synes bare, alt bare er lort lige i øjeblikket, mest på grund af skolen, men ja, sådan er det bare. Men som I kan se, så er vi godt i gang igen, og vi skal have ryddet op i det her filihut træ, som ligger der. Og vi skal have ordnet det der træ, og så skal vi have pløjet markerne sammen, og det, og så kan I se, så har jeg kørt majtaskeren derned, fordi vi skal også i gang med at høste den mark. Så vi har faktisk virkelig meget, vi kan gå i gang med, må jeg så sige, og vi har, nu har jeg faktisk helt glemt at tjekke noget, som I kan se. Jeg har også den her, som holder helt hernede, og problemet er så, at vi faktisk bliver nødt til at køre over og tømme den der, før vi gør noget andet. Så det skal vi også have gjort. Vi skal alligevel have maket nogle monies, fordi så kan vi få købt noget udstyr, fordi planen er, at vi skal simpelthen have købt det, have købt noget, hvor vi kan smide de her ting op. Imens jeg kører her, jeg må tænke på, hvordan vi kan gøre, fordi at... To sek, jeg skal lige hurtigt, jeg bliver lige hurtigt nødt til at tjekke noget her. Ej, hvor er det dog nu bare nogle lorte priser. Vi bliver nødt til at køre derhen, vi bliver nødt til at sælge det. Men jeg tror måske, at vi gør det, at vi køber en bil eller noget, fordi jeg, i det hele taget vil jeg faktisk rigtig gerne have en bil. Og så kan vi smide nogle af alle de her stykker op i ladet på bilen, og så kan vi køre det væk, og så kan det bare blive smidt af et eller andet sted. Så det tror jeg i hvert fald, vi gør, i stedet for at vi skal til at bruge rigtig mange penge på alt muligt lort, som alligevel er totalt ligegyldigt ifølge mig, og jeg kommer aldrig til at bruge det alligevel. Så jeg tænker, det går nok. Jeg ved ikke lige, om min unprofessional style her. Jeg ved ikke lige, om min mikrofon var en lille smule for langt væk, men det håber jeg ikke, den var. Så, nå. Men lad os se her, vi tømmer lige den her, så tror jeg, vi kører ned med nogle af noget af det, jeg tror, det var soja beans, vi havde noget af. Og jeg glemmer hele tiden at åbne den der, hvilket er det næste, jeg bliver nødt til at gøre her, fordi jeg kan seriøst ikke se noget, når jeg skal bakke ind her. Ja, jo, det kan jeg måske godt her. Lad os se. Oh yes, sådan der. Godt. Nå. Og noget helt andet, jeg er jo som sagt i gang med det her minibike-projekt, og vi er så close på at være færdige nu, men så kommer der lige de to mega, mega nederen fejl. Lige så snart, eller vi skulle til at starte den her minibike, og vi har fået monteret motoren og gjort alt hvad der skulle, og sat kæden på og kædebeskytter og det hele, så skulle vi til at starte den. Så starter jeg, hiver i starteren, bum. Og så fucker hele starteren op, altså træk starteren op. Så jeg skulle hjem, så vi kunne ikke starte noget at teste den og starte. Oh my god, crap. Noget at teste og starte den. Så er vi nødt til at trække den hjem. Og så næste dag, så blev jeg så desværre nødt til, jeg skulle tage hele motoren af. Og så skulle jeg tage kæden af og alt muligt andet crap. Og så skulle jeg så tage hele frontpanelet på motoren af, og så skulle jeg brugte jeg fucking lang tid på at få det lort til at fungere. Og så da jeg fik det til at fungere, ja, så fandt jeg så ud af, at der manglede en kill switch. Fordi så var det sådan, at lige nu, så, eller det var faktisk en ting, jeg har hele tiden vidst, men det havde jeg ikke tænkt over på det tidspunkt. Og det er sådan en ting, der slukker motoren, sådan den kortslutter sig selv. Og det har jeg så ikke på. Og det, så skulle jeg også til at lave det, og alt gik bare fucking galt. Og så ud over det, så finder jeg så også ud af, at mit fucking, bagtandhjulet, det sidder skævt. I stedet for, at det kører, altså hvis vi kigger bagtandhjulet, det er det her, der sidder her, lige ud her, bum. Det er bagtandhjulet, når man ser bagfra. Det kører sådan her, op og ned, hvilket det overhovedet ikke skal, fordi, så for det første, så kan kæden springe ud over det hele, og der skal ingenting, der skal virkelig ingenting til. Og så en anden ting er bare, at hvis det ikke sker, så bliver kæden mega hurtigt slidt. Så det er bare lort med lort på. Men til gengæld så har jeg fået fikset motoren nu, og jeg har fået lavet en kill switch, og nu mangler jeg så lige en lille fjeder, en regulator, der gør sådan, så motoren ikke bare bliver ved med at køre, sådan går ned, når jeg slipper for gasåndtaget. Så det er egentlig det, jeg mangler, og så få lavet både nogle nye huller til bagtandhjulet, hvilket er det, der nok kommer til at tage 10.000 år at få gjort. Fordi det skal være så lige, det skal være under en millimeter, upræcist helst. Og det skal faktisk være så lige som overhovedet muligt. Det må ikke være over 1 millimeter, upræcist. Det vil jeg ikke have. Det må ikke være over 2, i hvert fald ikke over 2 millimeter forkert. Overhovedet. Så det skal være under 1 millimeter. Det
Det er så svært, og jeg har ikke noget værktøj, hvor jeg kan gøre det rigtigt med. Jeg har en skydelærer og en tommestok. Det er det, jeg literally har at gøre det med. Jeg har ikke en CNC eller en fræser eller noget. Eller jeg kan heller ikke gøre det på en drejebænk. Jeg kan ikke, altså, det er bare virkelig, virkelig, virkelig nedrende. Så, what the fuck? Men det er bare øvbøv, men vi regner med, at vi skal blive færdige med den. Og så der, jeg har lavet en hel liste over ting, jeg skal lave på den. Fordi når den er kommet ud at køre, så bliver vi nødt til at lave stillet om. Fordi lige nu er stillet totalt firkantet og ligner en eller anden kasse med hjul på. Så derfor så gør vi det, at vi skærer stillet over bagved, og så laver vi en lille smule om i stillet, sådan, så det får et mere motorcykelagtigt classic look. Så det skal vi have gjort på den. Og udover det, så er der sådan nogle små ting som sæde og sådan noget, som er oh my fucking god, mand. Nå, men det er sådan nogle små ting, vi skal have lavet. Men det regner jeg med, det er sådan noget, der tager natter tid at få gjort. Så det skulle ikke være det sværeste. Godt ved hvad, så kører vi bare direkte ned. Hvorfor kører jeg ind i ting hele tiden? Vi kører bare ned over her. Nå jo, der er jo sgu også en vej her, vi kan køre på. Godt så. Og så får vi lige herover. Bum. Fuld smadder. I vores John Deere traktor. Se, så holder de to. Så er der to. Har vi to John Deere's herover. Lad os se. Godt. Perfekt. Og bum. Look at that. That's just some crazy shit. Skal lige have screen her. Bum. Nå. Men en helt anden ting, det næste, jeg er så in love lige nu, på grund af, det lyder lidt ulækkert, fordi det er ikke nogen person, det er i maskineri, fordi vi har den her, som sagt, jeg har snakket om før, den lokale bonde her i byen har, seriøst, en gård med alt, der er alting, en kæmpe stor firlænget gård, og han har alle maskiner, alt der findes, og halvdelen af det er rustbunker og noget gammelt lort, og det flyder med lort op hos ham med alt muligt crap. Det er det mest rode sted, jeg kender. Men det er sgu meget fedt, fordi han har alt. Det er sådan virkelig, han har literally alt. Og jeg skal op og snakke med ham, fordi han har egentlig lavet, så hvis den har fire længer, og ja, han har tre længer, og så et stuehus. Og der er så i, hvad nu det hedder, to af længerne er fyldt op med dæk og grabbe og sådan noget. Og så har han, jeg tror det var 11 Salta gravmaskiner. Det er sådan nogle store orange nogle, jeg ved ikke lige hvad man det, I kan søge på Salta gravko, så finder I det nok. Og så har han, jeg tror det var 6 Fortson Supermajorer, 6 cylindrede Fortson Supermajorer. Så har han nogle, en masse Ferguson og to John Deere's og alt muligt fucking udstyr, og det er helt latterligt, så meget crap han har op på den gård. Og det er bare, halvdelen af det er bare guld værd, men det kan ikke køre. Og så, det er så sjældent nogle af de ting han har, og det er bare, Men jeg skal op og snakke med ham om, det er, jeg vil rigtig gerne op og have et sommerprojekt, og jeg vil rigtig gerne gå og skrue og sætte en gammel Fortune Supermajor i stand, og eventuelt smide en turbo på og lave lidt tun på den, hælde lidt tun i, som det kan gå hurtigt, ikke? Det tænkte jeg, det kunne være meget sjovt, mig og en af mine venner at gå og skrue på, eller så i det hele taget bare restaurere en gammel traktor eller motor, fordi vi også snakkede lidt om, at det kunne være sjovt at finde sådan en gammel stor dieselmotor. Han har nogle rigtig gamle, sådan nogle med slynghjul, har han en stående. At få sådan en til at køre igen, fordi det er simpel mekanik, og det er sjovt og sjældent at se. Så det tænkte vi, det kunne være meget sjovt at se på sådan noget. Men det må vi se på. Det kan godt være, at man ikke får lov til at røre noget af det, før han er død. Han er også pissegammel, men ja. Det er faktisk ret ærgerligt at se, fordi det er en meget stor. Det har været her i mit bynavn. Jeg blev nødt til at cutte det ud af en eller anden mærkelig grund, men ja. Men det har været byens flotteste gård, og nu er det blevet til byens mest havede, grimme gård. Altså, når stuehuset og længerne er stadig flotte, men det er bare så faldefærdigt indeni. Og det er så øv, fordi der er ingen, der gør noget ved det, og jeg ved ikke,
det ender sikkert med, at det hele det bare bliver revet ned. Bortset fra stuehus, ikke? Og det er bare så ærgerligt, fordi det er simpelthen så en flot gård. Og den er, der er så meget plads. Og det er det er sådan, det er simpelthen så en flot gård. Men det er bare ærgerligt, at det bare forsvinder lige så stille, på grund af det er så faldet færdigt. Og jeg ved ikke, det kommer til at være et kæmpe stort oprydningsarbejde, fordi han har ikke rigtig nogen, der kan tage gården over for så andet end mig. Jeg kunne lige blive gode venner med ham, og så kunne vi lige prøve at se, om jeg kunne få gården, eller afgården. Det kunne i hvert fald være super lækkert, mand. Så, nå. Bum. Lad os se her. Okay, vi har faktisk fået taget et godt stykke nu, men mangler vi bare lige hele vejen rundt her engang. Ved du hvad? Den kan få lov til at holde her. Vi gider ikke lige at køre videre med den nu. Vi skulle faktisk som sagt have købt en bil her. Lad os se. Okay, de var faktisk billigere end jeg troede. Vi køber en stor hen. Main color. Hvad for en color skal den være? Det skal være altid sort. Rim color. Det skal være hvid. Design color. Sort. Design 3. Bare 2. Bye. Okay, er I klar til at se verdens mest G-bil? Vi skal finde G. Oh yeah, prøv at se der. Det er en fed bil, godt. Så lad os køre ud og se om vi kan få... Okay, så er jeg allerede kørt af. Lad os køre over og så få fyldt noget af det der træ heroppe i den her. Så lad os lige få gjort det. Satans menneske. Godt, perfect. Shit man, what the fuck? Nå. Godt, perfekt. Så kører vi lige herover en gang. Wow. Perfekt, så skal vi lige se her. Godt. Se, så har vi det her lavet her. Object too heavy. Object too heavy. Okay, af en eller anden grund kan vi løfte den her. Men jeg tror lige, vi skærer lidt op. Planen er i hvert fald, at vi smider noget af det. Herop i den dejlige trailer. Så. Can you please move the fuck over here? Tak. Perfect. Object, har vi noget, der ikke er too heavy? Vi har det her stykke, som ikke er too heavy, men til gengæld er det bare ud over det hele, ikke? Så det skal vi lige have styr på. Væk med den. Så. Men jeg tror, vi smider noget af det op i her, og så kører vi hen i skoven derover. What the fuck? Lag. Kører vi hen i skoven derhenne, og smider det derover. Så det tror jeg i hvert fald lige, vi gør. Så. Jeg skal bare have fjernet her, fordi det skal sgu ikke ligge på den her dejlige mark. Det er helt vildt så spasset det her træ af. Træ. Sådan der. Perfekt. Nej, hvad? Sådan der, nu er det hele væk. Det ser faktisk rimelig creepy ud, det her træstykker på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige, hvad det er med det, men lad os lige få skåret det sidste op her en gang. Så. Det er det mest irriterende, der findes, det er, når det der sker. Så, og jeg fik lige skåret et meget lille stykke her. Det kan det ikke presses? Goddammit. Der. Derind. Sådan der. Godt. Så lad os se. Så er vi almost, kan vi få... Eller hvad? Vi presser bare på. Vi kan sagtens få smidt en masse herop. Lad os se her. Oh yes, perfect. Og grab lige det her. What the fuck? Jeg bliver lige nødt til at se det her. Det ser okay. Jeg troede lige der var en eller anden G der løb rundt derude foran. Det var ikke så godt. Godt, lad os se. Får vi lige spændt det her på. Perfect. Jamen, ej, hvor er det bare flot, det der. Holy shit, man. Det der, det ser pretty brutal as fuck ud, må jeg så indrømme. Nå,
Det går. Lad os lige få kørt det her herover. Og nu er bilen sikkert pisse ustabil, ikke? Eller er den det? Ja, bilen er meget ustabil. Perfekt. Du skal lige gå af, og det skal du også, og det skal du også, og det skal du også. Derover med, ja, I kan lige få lov til at komme derind. Bum. Så, fuck derind med jer, dumme træstykker. Skal ikke lægge ud i marken. Så. Kom nu for satan. Bum. Bum. Og bum. Sådan der, perfekt. Så tager vi lige den her dejlige bil. Så lad os se, hvor har vi. Vi har lige her. Jeg skulle ikke køre ind i tingene, godt. Vi kan sgu, det går meget godt, vi kan sgu godt lige få det sidste op her. Lad os se, det passer nok meget godt med tiden også. Altså har vi fået fjernet et træ, så må vi så må vi sgu få fjernet det sidste i næste episode. Vi bliver også lige nødt til at skære det her op i nogle mindre stykker, fordi det sgu lidt pretty big noget af det her. Jeg ved ikke engang om de her stykker, de er for tunge eller hvad det er, det må vi se på. Det er faktisk utroligt stort træ det her, men ja, men sådan er det jo bare. Too heavy. Okay, det her, det er ikke too heavy endnu. Så det kan vi jo godt lige få smidt op i. Godt så. Too heavy, too heavy. Ikke heavy. Ej, men det er jo dejligt. Så lad os se her. Godt. Og så tror jeg, vi skærer sgu også lige det her lidt i stykker her. Det går sgu meget godt, vi får sgu det meste af det her med. Han der, dejligt, væk med det her stykke træ der. Det er simpelthen så irriterende, når man kan se det. Så, det bliver meget stablet, lidt ustabilt, men det går sgu nok. Prøv at se, hvorfor launcher de bare nogle gange afsted de her? Det er helt vildt irriterende og mega provokerende. Object too heavy. Det forstår jeg ikke. Der er bare noget af det her, der bare er too heavy ligegyldigt hvad. Nu prøver vi at skære det her lille stykke op. Ser han hvad den siger. Okay, nu kan vi godt. Så det gælder faktisk bare om at få skåret stykkerne i nogle meget, meget små stykker. Vi kan nok godt få det hele med, tror jeg. Hvis vi lige presser det en lille smule, så kan vi nok godt få det med. Det ser lidt kan vi ikke så skærer vi deres lykke. Bare lige have scoret det sidste, det kan vi nok godt. Ikke sikker på, at vi når det der. Jo, det kan vi sagtens. Lad os se. Yes, mand. Det er heller ikke too heavy. Nej, du skal please. Åh, yes. Okay, bilen der begynder sådan at synke. Som okay, jeg tror bare det er rødderne der gør der det er sådan en bug her. Så det kunne være, at vi bliver nødt til at tage en lastbil eller en, ikke en lastbil, en grab eller noget, og så køre de her ting. Ja, vi bliver nødt til at fjerne det her med noget andet. Så spænder vi det her på. Så prøv at se, det er bare beautiful, det der, og bilen den er, har overhovedet ikke væk bagpå. Fuuuuh! Ja, okay, ja, men det var en perfect ending på det der. God damn it! Nå, nu ved I hvad, tusind tak fordi du er med. Husk at like og subscribe, det hjælper mig rigtig meget, hvis I eventuelt smider et like eller noget. Så tusind tak fordi du er med, husk at like og subscribe, vi ses i næste episode, pas godt på jer selv, og hej hej.